Forestil dig lige, at du er din egen inspiration. Det er det, jeg mener. Det er her, nøglen er. Og du skal også huske på, at motivation, det er bullshit. Hvis du kun, hvis du kun gør ting, du er motiveret for, så kommer du ingen vegne. Det gør du ikke. Disciplin er større end motivation. Langt større. Hver gang. Vinder hver gang. Lad mig vente om. Kan du godt lide at tage opvasken, hvis du lige har haft 20 gæster? Kan du lige at vaske dit tøj, sortere dit tøj, hænge tøjet op? Nej. Er det hver dag, du godt kan lide at gå på arbejde? Nej. Sådan er det ikke, men din disciplin, hey, prøv at høre, de to mest vanedannende En ting, det er heroin og din lønseddel. Men din disciplin får dig til at gøre det. Er vi ikke enige om det? Altså, det, så, sådan er det jo. Altså, hvis ikke jeg skifter mit sengtøj, så, <laughs> så kommer jeg til at ligge i med ildelukkende sengtøj. Hvis ikke jeg tager opvasken, så kommer den opvask til at stå men I have to do it. Så kan man sige, hvordan sætter du den der spænd, altså spændetrøje på i forhold til andre områder, om, andre områder i dit liv? Just do it. Og det er det, jeg elsker med det. Det er svært, yes, det er det. Men du kan virkelig, at være afhængig af andre menneskers inspiration, det er farligt. Og vågner ved den egen største inspiration, og så engang imellem lige tappe ind på andre folks energi, det er fandme, det er nøglen. Og hvordan vågner du af den egen største inspiration? Den der indre dialog, du har med dig selv, Brian. Jeg har sagt det rigtig mange gange til mange af mine klienter. Prøv lige, nu, nu giver du Lisbeth, nu giver du mig lige ind på skallen her, den, den næste uge, skal vi gøre det? Jo, oh, jo, jo, det gør vi sgu, det gør vi sgu. Og Lisbeth, hun kæmper det, hun gør det. Og hun gør det. Og hun gider ikke at træne om morgenen, og hun gør det alligevel, hun finder tid til det, hun pakker tasken om aftenen, hun, hun, gør de ting, jeg siger til hende, det er pis hårdt. Så spørger jeg hende om søndagen, hvordan, hvordan, hvordan snakker din indre dialog til dig den her, den her, søndag? Jamen, den, den er positiv, den er kraftig, den er sgu stolt over det, jeg har gjort. Fedt, mand. Det er der, du skal hen. Så for at få den her indre dialog, den her selvsnak til dig selv, til at snakke pænt til dig selv, for du ved også godt, hver eneste gang, du ved, du, gør, du skal gøre noget, du ikke gør det, hvad siger den så til dig selv ind i hovedet? du kræftede mig også en klovn, Mike. Hvorfor fanden vil du ikke gjort? Og så gør jeg det igen. Det føles trygt, men så, bliver, så kommer balladen bagefter. Men hvis jeg gør de ting, og min egen indre dialog, han får lov til at holde sin mund, så siger han, det var lige godt satens, Mike. Du er fandme ustoppelig. Og den der selvsnak der, det er sådan en positiv spiral. Så jeg mener, at være afhængig af andre mennesker, skal inspirere dig hele tiden, det er farligt. For det kan de ikke. Jeg tror ikke det der med, at man skal være afhængig af andre menneskers inspirering, men jeg tror det her med, at hvis du kommer til et sted, hvor du sidder fast, ja, ja. så har du behov for andre. Altså man kan sige, du hjælper jo også, selvom at de gør at arbejde. Enig. Så, så du har behov for en anden en. Du har behov for et, du har behov for et forum, og det er egentlig den anden pointe i bogen. Du har behov for et forum, hvor du faktisk kan være sårbar, hvor ja. du kan være ked af det, ja. hvor du kan sige de ting. Hvis jeg går i seng om aftenen, og jeg siger, stor idiot, Johansen. Fordi at, <laughs> det bliver altid, når jeg skiller mig selv ud. <laughs> Æh, så bliver det efternavnet. <laughs> det kommer nok fra, fra sessionskolen af. Så hvis jeg nu siger, stor, stor, idiot, Johansen. Nu fik du ikke trænet, du gjorde ikke mm. det, der var spist hajbo ja, ja, så har jeg jo ikke lyst til at, at være sårbar. Også. Jeg har jo ikke lyst til, det er sådan lidt psykologi, psykologi one on one, de her forskellige stole, man kan sætte sig på. Jeg har ikke lyst, den der person, der sidder og er ked af, at det ikke lykkedes, eller ked af et eller andet, ked af at jeg er tyk, eller hvad det ellers skulle være. Nu synes jeg ikke, at jeg er tyk i øvrigt. Nej, nej, men, det er du men, heller ikke. Du sidder her, en flot mand. <laughs> Gennem din, uh, det tyk, handler heller ikke om at være tyk og tynd. Nej, nej, absolut, det. absolut ikke. Men, um, men i hvert fald, så, altså, du har ikke lyst til at være sårbar i en, over for en, som lige har siddet og dig til. Og sådan er det jo også i forhold til, men, men, altså det der med, at jeg tror, man har behov for andre, når man sidder fast, til ligesom, vi har behov for et eller andet sted, hvor vi kan sige, at ligesom kom ud med det der, kom ud med det de har ting. har du behov for. Sådan så vi kan komme videre, og der tror jeg, at når man sidder fast, at du har behov for et andet menneske, der kan hjælpe dig videre, eller har du måske behov for de her livsopvågninger. Du har brug for hvor... noget inspiration. Ja. Og, og, men, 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 det er det, jeg mener, her kommer min point, det er rigtig godt sagt, det der, Brian. Du har brug for en inspiration, du kan være din egen inspiration, og det, hvordan, kan du, hvordan kan du det? Prøv hør jeg har, noget, jeg lavede for mange, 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 mange år siden. Carsten Mikkelsen, jeg elsker den mand. Carsten, hvis du lytter den her podcast, her, så skal jeg bare fortælle, at jeg elsker dig. Han sagde til mig, Mike, jeg har jeg kan godt tænke mig, at du lige skriver 30 spørgsmål ned, som du kan stille dig selv. Hvorfor det, siger Mike, 23 år gammel. Hvad mener du? Nej, men jeg vil gerne have, at du lige stiller, skriver Skriv lige ned på et stykke papir. Jeg kan lige kickstarte dig med de fem første spørgsmål. Og så her var et af dem, siger Husker jeg, hvad som giver mig en god start på dagen? Nå, okay, så skriver jeg det spørgsmål. Så næste. Husker jeg, hvad som gør mig glad og mest effektiv? Og så fortsæt den her liste af 30 powerful spørgsmål, som jeg stillede mig selv. Og prøv at høre, Brian, det er fucking hårdt. Godt så. Husk jeg, hvad som giver mig en god start på dagen, så siger jeg så, ja, det gør jeg. Okay, hvad er det for nogle ting? Jamen, det er for eksempel et godt morgenmåltid med energi. Det er noget god musik. Jeg elsker Backstreet Boys. Jeg synger oftest uh, Backstreet Boys i badet. det gør jeg stadigvæk den dag i dag. Det er en kold bruser. Det er, det er, det er, ubehageligt, men det er fandme dejligt bagefter. Der var nogle ting, som jeg kunne gøre på en morgen. Få en god kop kaffe, hvad det nu kan være. Og så stiller man mig selv et spørgsmål. For at de her ting gjort? Nej, det gjorde jeg mig ikke. Godt så men hvis jeg nu ved, at det giver mig en god start på banen, så skal jeg jo bare gøre det. Nu har jeg jo brainstormet over det for at komme tilbage til, jo, du har brug for andre menneskers inspiration, men du kan være den egen med de rigtige redskaber, så kan du være den egen inspiration. Så Brian, de vaner, jeg også har, det er også rigtig meget omkring selvreflektering. Selvreflektion. Jeg sidder hver evig eneste søndag i måneden, en gang om måneden i to timer, og så har jeg en snak med Mike. Så har jeg en liste af spørgsmål, som jeg stiller mig selv, og så har jeg en kørebog. Hvad skal der til? Og så ved jeg, at nu er det bare at køre. Så kører jeg. Hvad sker der der? Bum, lige pludselig, så bliver jeg bare en inspiration for mig selv. Og det er også derfor, mange mennesker siger, Mike, du er sådan en overskudsmenneskeagtig. Så, Nej, gud, er der, ah, jeg har det. jeg har været til diverse psykologer også. Og jeg har også kørt mig selv ud og brændt mig selv ud og har været lidt for hård for, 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 over for mig selv. Så jeg har bare udviklet spørgsmål ind i min power-spørgsmål, som også er meget kærlighedstænkende. Husker jeg, hvad som giver mig ikke noget kærlighed? Giver jeg mig ikke noget kærlighed? Nej, det gør jeg sgu ikke. Hvordan giver jeg mig kærlighed? Jamen, jeg skal måske bare tage en afslappningsaften med Netflix. Ikke lave en skid andet side med en positiv, så er det er også okay. Men det der med at være inspiration for sig selv, Brian, det kræver nogle redskaber. Og de redskaber er blandt andet dem, jeg giver til, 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 til de mennesker, jeg coacher. Jeg coacher når jeg coacher mennesker i øh, krop og fysik, det er jo egentlig ikke det, jeg coacher dem i. Det, jeg coacher dem i, det er et mindset. Hvor man kan sige, at kroppen er jo en fantastisk... Det er jo et resultat med det samme, ikke? Det er jo, at din krop er en skygge af den handlinger. Og de der, den der mentale proces, hvor jeg coacher mennesker for til at stille dem, der, der, stille dem selv nogle, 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 nogle personlige spørgsmål, det er hårdt, men det er med fedt. Og du har også læse på min Trustpilot. Jeg tror, vi har 300 plus Trustpilot-anmeldelser, hvor folk siger, shit man, okay, jeg fik en krop på købet, men det var faktisk ikke det, jeg fik. Det, jeg fik, det var rent faktisk noget selvindsigt og noget gå på mod til min egen udvikling. så, så jeg er enig med dig i, vi har brug for at have et inspirationsnetværk, vi har brug for at have et netværk, som, hvor vi kan tillade os at være sårbare og kede af det, og være alt, uden at vi går og selv oven i nøden. Men det der, tror jeg også, er det vigtigste, hvis du virkelig gerne vil vågne at være en inspiration for dig selv, så skal du huske at stille dig et rigtigt spørgsmål. Og det er hårdt.